So. Hi. So many things. Hvis I kan høre 6-7 in the background, så... 6-7. Nej, jeg er ikke gay. Den er bare sygt fed. Så seriøst, at vi har været til svømning. Det var fucking sjovt. Men vi fik kun 6 minutters legetid, like. Det er fucking skrald. Og nu skal vi lave noget, som de faktisk ikke laver. Jeg laver, hvor det sgu da mest af drengene. Jamen, du har ikke lavet noget endnu. Jo. Hele min ring. Det først. Du har bare taget over. Du har ikke engang spurgt, om jeg vil skrive. Yeah, because I don't low-key give a fuck. Skal jeg sprøjte fucking ild på jer? Det synes den værste status, det her. Er det sådan nogle der videoer, du laver? Nej. Stop, Simon! Så, drengene er derovre. Du er så mærkelig. Ja, det ved jeg. Nå, men der er det her kostymepis, så...